Yes. Hvis fx er lig med ax i anden plus bx plus c, så er f mærke x er lig med 2ax plus b. Og dette skal bevises ved hjælp af tretrinsreglen. Og det man starter med at gøre, det er, at man skal finde et udtryk for funktionstilvæksten delta y. Og når vi går delta x ud af x-aksen, vokser funktionen. Det vil sige, at delta y er lig med fx0 plus delta x minus fx0. Og så skal vi, og hvis vi så indsætter ax i anden plus bx plus c, så kommer den til at se således ud. Hvis man så indsætter ax i anden plus bx plus c, så kommer det til at se således ud. Delta y er lig med a gange x0 plus delta x i anden plus b gange x0 plus delta x plus c minus a gange x0 i anden plus b gange x0 plus c. Ja. Og hvis man så skal fjerne parenteserne, så siger man delta y er lig med a gange x 0 i anden plus a gange delta x i anden plus a gange 2 gange x0 gange delta x plus b gange x 0 plus b gange delta x plus c minus a gange x 0 i anden minus b gange x 0 minus c. Og så samler man det hele sammen til sidst, og det vil så sige, at det bliver delta y lig med a gange delta x i anden plus 2 gange a gange x0 gange delta x plus b plus delta x. Ja, nu skal vi så finde differentialkoefficienten. Og som anvendelse lige har fundet ud af, så skriver vi det ind i vores pryg her. Det er så a delta x ophøjet i anden plus 2 x i 0 selvfølgelig. Og så lige delta x plus b delta x. Og så har vi vores delta x nedenunder her. Nu vil vi så gerne, fordi der er så mange delta x, så kan vi tage den her ene og sætte det ind i en parentes. Så det vil sige, det er altså delta x parentes a delta x plus 2a x i 0 plus b parentes. Ups. Ja, vi har en delta x gange, og vi har en division delta x. Så de går altså ud med hinanden. Så har vi så tilbage a delta x plus 2ax 0 plus b. Så skal vi... ups. Hvis der findes en grænseværdi for delta y over delta x, og delta x går mod 0, så sætter vi det, vi fandt i trin 2 ind. Så der står lige til delta x går mod 0. Og så sætter vi det, vi fandt i trin 2 ind, som er a gange delta x plus 2 gange a gange x i 0 plus
b. Og fordi at delta x går mod 0, så bliver det ubetydeligt, og derfor er det ligegyldigt, så vi skriver det faktisk ikke op. Så det bliver til, det vi har her, det bliver til 2 gange a gange x 0 plus b, fordi at delta x er så ubetydeligt. Og vi har hermed bevist, at differentialkoefficienten giver a x i anden plus b x plus c